Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast omkring professionel wrestling, nemlig Wrestleren og Nørderne. Og din vært i denne her episode her, det er jo selvfølgelig Plagelsen for Slagelse, Jonas Holm. Og vi går videre i vores lille serie med pionerne inden for dansk wrestling. Og vi har jo selvfølgelig en særlig gæst i dag, som er jo også en af pionerne inden for dansk wrestling. Og det skal også siges, han var faktisk også lige en smut forbi Premier League Wrestling. Det er mange ikke, der vidste det i hvert fald, men det kan måske være, at gæsten har nogle gode anekdothistorier til det. Men også opstarten på wrestling.dk, hvor det er værd at bemærke, at han er to gange tidligere wrestling.dk-champ. Og det, der er det vigtigste at bemærke her, han var den allerførste. Og så senere hen var han også med på den allerførste show i Body Slam. Men det tager han selvfølgelig også videre på. Så der er ikke andet, som vi skal snakke med personen bag Christian Born. Og Christian, velkommen til vores podcast. Mange tak. Det er en fornøjelse at være. Vi er bare glade for, at du havde tid og lyst til at deltage i vores meget fine podcast her, som vi jo kører af og til hver uge jo. Ja, jamen det er super fedt, at nogen gider høre på, hvad kan man sige, hvad jeg har oplevet igennem min tid som wrestler i Danmark. Og så håber jeg da på, at vi kan få en rigtig god snak omkring det. Det tænker vi får, og det tænker jeg også i forhold til, at der er jo fleste, der forhåbentlig kan huske dig for dengang. Måske dig, hardfansen også, ikke? Men Christian, nu ikke så meget snakken fra min side af. Det er jo dig, det handler om i dag, jo ikke? Så vil du ikke tage os hen i den allerførste del nu her? Det er, hvem er egentlig personen bag Christian Born, a.k.a. Born? Jo, jamen jeg hedder Christian, og jeg er 36 år gammel, og jeg bor i Vestbjerg i Aalborg-området. Til daglig der er jeg bæredygtighedsspecialist og energimanager i Aalborg Kommunes bygningscentral. Vi ejer og vedligeholder alle kommunens bygninger, og det er jeg egentlig lavet nogle år efterhånden. Jeg er faktisk siden 2017, og man kan sige rent fritidsmæssigt, familiemæssigt osv., har jeg 4 børn og en kæreste, hus og alt det der, som følger med sådan en pakke. Så det er super dejligt, ja. Og hvad kan man så sige, at nu er det jo så, ja, hvad er det så, er det en 6 eller 7 år siden, jeg har wrestlet sidste gang. Og det har det har været en anden tid, den der er nu. Og det kan jeg da godt mærke, at det var da, det er jo lidt anderledes, det der med, at man lige pludselig så har man en anden liv næsten, kan man sige. For det er jo nok det, som jeg tror, der mange, der er i wrestling, også vil sige det. Når man var der, så var det en livsstil. Og det var en, man var dedikeret til, og det var en, der slugte rigtig meget af ens tid. Uden for hvad kan man sige, hvis du havde et arbejde, så alle din fritid var meget orienteret omkring wrestling. Det er jo meget interessant på nogen, altså i forhold til, at man prøver at finde den her identitetskrise også, som man også kender, hvis man har været i gang med en ting i mange år, så er det jo også sådan lidt, hvad er det næste kapitel i ens liv jo? Ja, nemlig. Og man kan sige, det er jo sådan en ting, hvor at, den har jeg da også selv gået med i den dag i dag. Altså du ved, hvad skal jeg nu i min fritid? For hvis man har ens interesse i mange år har været wrestling og har været kampsport og den slags der, og man måske bare ikke helt lige er, hvad kan man sige, har tiden til at vedligeholde den type af fysisk aktivitet, så skal man jo finde på noget andet. Men Christian, hvor vi tager dig hele vejen tilbage i tiden også, hvornår startede det hele med wrestling, og kan du huske sådan den første kamp, du så og egentlig fandt sådan inspiration, altså af både af wrestler og også af kampe? Ja, det kan jeg godt. Det var jo, det skulle sige, det var jo en tid her, hvor at wrestling jo ikke var super nemt tilgængelig på mange steder, så ligesom nok mange andre i den tid, så mødtes man jo omkring et fjernsyn et sted med nogen, der havde en TV Danmark-kanal eller noget andet, Sky Sport eller noget på det tidspunkt, der kunne vise noget wrestling. Og der var jeg så sammen med min gode kammerat FC og Alexander, som mange kender dengang, da jeg var, det er jo så i 2000 eller sådan noget, tror jeg, hvor vi sidder
og ser noget, det må jeg se i Danmark, mener det, det hed dengang, hvor der var nogle WCW-shows på, der kørte, og der var sådan noget WCW-highlights fra noget Thunder, og nogle fraklip og noget, og der kan jeg huske, der var der et, nogle fraklip, hvor at Sid Vicious, han er i ringen imod Kevin Nash og Don Harris, tror jeg det var, i sådan en cage match. Og du ved, sådan, jeg havde sådan måske set noget wrestling før, så nu helt har tænkt over det, og du ved, hvad var boxing, hvad var wrestling og sådan noget der, det var ikke, nok ikke, men det her, det var så meget markant anderledes, og meget sådan, hold da kæft, hvad var det? Ikke også, ikke? Og vi så de her, det her show her, i hvert fald en, det var i hvert fald lige indtil, der var ikke huske, der var reklamer og pauser, og så startede de noget op igen, eller hvad det var, men det var i hvert fald, det var utroligt fedt, og noget der bare lige, den blev så godt nok fast lige der, og tænkte, hold op, det her, det er da super fedt, og hvordan gør man det? Kan man det? ja, så, og, så man kan sige, at det var det første, jeg sådan tror, jeg sådan så, der var nok også nogle andre kampe, på det show, jeg mener måske, der var noget DDP og noget også, men det er først senere, jeg har sådan fundet ud af det, men jeg kan huske lige Sid Vicious der, og så de der Kevin Nash, og de der meget store gutter, der var i det her bur, ja, det gjorde lige et indtryk der, der i 2002. Jeg tror også, vi var rigtig mange, der ligesom også blev fascineret over, da wrestling kom til Danmark i forhold til med WCW på TV. Ja. Ja, og det var jo ikke noget, som vi har stødt på ellers. Altså, det kan da godt være, at jeg på et eller andet tidspunkt har set noget i dansk TV, altså fra Esbjørn, og så kan jeg simpelthen ikke huske de her legetøjsbånd, der kom ud fra Fætter BR med nogle wrestlingfigurer, og så var der et VHS-bånd, hvor jeg måske mener, at det var kommenteret af Esbjørn, nogle af de her bånd. Jeg kan simpelthen ikke huske, om det var før eller efter, jeg havde set det her, men jeg tror, det var efter, sådan begyndte at og lægge mærke til de der VHS-bånd, man også kunne få. Og det var jo før, altså jeg mindes ikke, at internet var super stort på det tidspunkt her, så og hvis man havde det, så var det i hvert fald ikke et sted, du kunne gå ind og se video og gøre alt muligt andet, vel? Altså det var meget sådan, nå, hold da, hvad er det, vi lige har set, og skal vi lige prøve det der? Altså det var så mig og FC der startede ud i sin tid, der i 2000, og så egentlig begyndte at lege wrestling. Men var der egentlig sådan en inspirerende wrestler, du havde? Jamen altså, der i starten, der var det jo nok sådan nogle big men, som Sid Vicious og, hvad hedder han, Kevin Nash og Goldberg. Jeg tror også, at jeg syd på tiden Chris Brown, det var også i før jeg sådan egentlig også måske sat pris på teknikker og sådan noget der tror jeg synes, han var ret vild i nogle af de WCW-ting, vi så, men det, igen, det var jo det der med, at det var jo ret, altså de kunne dem lave nogle vilde kast, de her store gutter, nogle af dem, ikke, og det så jo super fedt ud, altså det var, og så nogle gange så man mod nogle af de her cruiserweights, ikke, og der var virkelig nogle kontraster, som man bare ikke lige så i andet sport jo, altså det er jo ikke boxing, der smed du ikke en 100 kilos gut op imod en på 50 kilo, vel? så det var nok, så der var sådan nogle, der var nogle wrestlere der fra WWE, jeg synes, der helt klart det gjorde nogle indtryk, og som var måske det, man vil sige, det er okay, så det første, man laver, det der er en powerbomb, det er klart, det skal vi have. Ja, og ellers så var det jo det der med, at jeg tror, vi optog, fik det optaget efterfølgende, eller et eller andet, sådan at man kunne, så var sådan nogle ting, vi kunne tilbage og se, og sådan, nå, hvad gjorde de der, og det var, men det var jo meget sådan, det gik jo så stærkt, du ved, så man nåede ikke at finanalysere noget af det, og det har man heller ikke selv tid til, fordi man skal prøve med det samme. Ja, så det var en ny verden, der lige åbnede sig lidt der, kan man sige, i hvert fald for både mig og FC på det tidspunkt her, hvor at vi lige fandt ud af, at wrestling, det kunne man godt finde ud af at lave derhjemme også, hvis man havde en lille madras eller et eller andet. Men det er også det, som virkelig også kommer videre til vores næste del, vi også sådan skal snakke om. Men hvornår, man kan vel sige, hvis det også er samtidig for dig og Final Count også, altså hvornår fandt I så ud af, at I skulle i gang med at dyrke wrestling? Jamen det tror jeg nok, det var sådan lige i eftershowet der, næsten der, eller vi har set det der, det var,
Jeg tror simpelthen ikke, vi lavede andet i en lang periode efter. Bare, når vi så os, så skulle der whistles. Så skulle der ses whistling, og hvis vi havde noget. Så på et tidspunkt, så kom der jo de her WWF-spil og så videre til PlayStation 1. Så fik man dem, og så spillede man whistling. Og, ja, så det var bare... Som jeg også sagde der tidligere, der, som, altså, hele verden dem begyndte lige at blive lidt indtaget af det her whistling. Så det var... Det var super fedt, og der var noget, der ligesom, også fordi det var jo sådan, men det var også sådan en ting, der ikke var særlig mange andre, der kendte. Så når man så kom i skole, ved, og sagde, har I set det der wrestling? Nej, hvad er det for noget? Spil noget fodbold, for helvede, ikke? Altså, det var sådan lidt tendensen, ikke også, ikke? Så var bare lige den der ene person, der synes wrestling, det var fedt. Så derfor var jeg også, derfor man egentlig endte med at rejse som forholdsvis langt for at komme til at være sammen med andre, der også var interesseret i wrestling, og boede op i Nordjylland, hele mit liv, ikke også, ikke? Så der var jo alligevel det der med, Final Count, han boede i Midtjylland i stedet, ikke også, ikke? Så tog jeg bus og kørte ned sammen med nogle forældre og så videre til, for at vi kunne lave noget, og han kørte herop og sådan nogle ting, så det var, og så en af hans kammerater også, som jeg, ved ikke om der var nogen, om vi husker ham, men Judas, der også var med i starten, der vi var sådan en, de også tre, der startede ud. Lillebror var også lige hurtigt med i starten, han faldt lidt fra igen på et tidspunkt, men ja, så det var super skægt, og super mange gode timer, vi brugte der i vores drengeår der på at lege wrestling og finde ud af at blive bedre hele tiden. Og så skal man også nogle gange finde ud af, hvad er det så? Hvordan kommer man så videre fra det her med at se nogle bånd og se nogle videoer og så lege wrestling til at... Fordi at det driver en, og man har egentlig lyst til at blive... Man kan godt se, at det, man laver, det er ikke helt det, der sker ind i tv, og det er ikke helt... du ved, og så tænker man, det er udstyret, vi skal have en ring. Det var det første, man lige går til, det er klart. Men så vi fik der mulighed for os at få noget udvidet, altså nogle erfaringer fra andre lige pludselig, for der kom et netværk op i forhold til forumet der, Wrestling.dk, da det begyndte at poppe op. Jeg mener, det var ikke det, der hed? Wrestling.dk, det var det. Ja, så der begyndte der at være sådan en community omkring wrestling online, ikke? Og så var det så der, hvor man også begyndte at lave de der, lad os da mødes til et eller andet fælles. Er du så egentlig sådan... husket sådan, det er egentlig også meget fedt, der egentlig også bliver nævnt det der, hvad I lavede det der CCW, inden at det overhovedet blev CCW, med både dig og Judas og FC også. Det blev der også sådan snakket om, da jeg interviewede Schüttler for ikke så lang tid siden. Ja, tænker du UCW, var det du tænkte på? Ja, det kan godt være, det var det, I hed det. UCW, ja. Ja. Ja, vi havde sådan, det var, man skulle gerne have sin egen promotion næsten, ikke også, ikke? Så vi var tre gutter. Men det er jo lidt sjovt med wrestling der, ikke også, ikke? Der er det fysiske aspekt af det, ikke også, det at lave det, og så er der en hel masse bagved os der med karakterer, og der er background stories, og der er alt muligt andet, ikke også, promo, og du ved, der er mange ting, som egentlig ikke altid nogensinde finder vejen til et kamera eller et stykke papir for en sags skyld også. Det kan også være, at man så mange karakterer, idéer, der er genereret op i hovedet, det kan også kun lige nå ud, sådan, hey, kunne det ikke være mega fedt, hvis nu at man gjorde sådan her, og så kunne jeg lave det her move, du ved, og det var, ja, jeg kunne huske i starten, der tror jeg bare, at vi kaldte det et trick, det var sådan der, så når man laver ting i wrestling, så er det et trick. Så det var så oplyst man var på det tidspunkt, eller i hvert fald vi var. Ja, og så var det jo bare, hvor man kunne komme til at gøre det, ikke også, ikke? Og nu var jeg jo af mig og Final Count og Judas, der var sådan den større af, så jeg røg så hurtigt ind i den lidt mere big man rolle i vores, hvad kan man sige, kampe og så videre. Så det var jo, så det kørte jo egentlig med i lang tid, og det var for egentlig nok først, da vi så begyndte at komme sammen med andre, der wrestlede, der havde nogle lidt andre størrelser end i Alexander, hvad hedder det, FC, Final Count og Judas der, at vi sagde, okay, det kan godt være, at man lige skulle finde sådan lige en mellemvej på det der, at det kan kun være det helt store, løfter folk overhovedet, muffe, hele tiden i hvert fald. Hvis vi sådan skal tage lidt mere frem i tiden så, Christian, altså, så er der jo altid det der, som de fleste wrestler, vi har interviewet. Hvordan var den første tid med træning, og hvad blev der egentlig sådan afgørende for din udvikling som stil som wrestler også, og så videre? Man kan sige, at altså, der er nogle... I lang tid, der wrestler vi jo på modder,
madrasser og hoppepuder, hvad ellers vi kunne finde. Ja, det tror jeg, der nok er mange, der har, ikke også, ikke? Så det var jo fantasireb, og det var meget bløde forhold at lande på, og alt det her, ikke også, ikke? Som, men så på et eller andet tidspunkt, der så fandt vi jo så ud af, at man kunne komme op til Asbjørn Ries og træne. Så der fik, hvad hedder det, vi bookede sådan en weekend op på et tidspunkt, og der kan jeg stadig huske, der første gang, jeg kom ind i den her træningshal op på Mors der, og ser, der står der faktisk en rigtig wrestling-ring. Og så kan jeg sige, det var fuldstændig stort. Altså, det tror jeg, både mig og Frank Count og Judas og de andre, der var med dengang, der, de kan huske, at det var virkelig, det var noget særligt. Og bare se en og mærke en, du ved, og jeg kan bare huske den første aften der, og dagen også efter, der vi måtte jo ikke komme i ringen, før sådan lige hen på sidst på eftermiddagen der, vi skulle først have en masse guldtræning og sådan noget. Så man kan sige, det var nok noget af det, jeg lige kan lige sådan først huske der, det var jo de første skridt, man lige tog, det der med masser af koldbøtter, masser af bombs, og det var så ud på de her brydeagtige måtter, der var på gulvet, jeg kan huske, det var noget hårdt på et tidspunkt der også, fordi der var så meget af det, og det der med egentlig at være sådan i en kampform, det var ikke noget, vi sådan havde praktiseret på det her tidspunkt, så det var jo, det var egentlig pænt hårdt for os alle sammen. Så kan man sige, at vi fik nogle små fiform teknikker og så videre der, men altså det var ikke, jeg synes ikke, det var ikke så meget der, hvor at vi blev finpudset som sådan. Altså det var, vi havde en oplevelse deroppe, og det var super fint og super fedt, og det gav da bare blod på tanden til mere. Men så var det så, at vi begyndte at være sammen med dem fra Odense og Aarhus, Kimball og Krede og Kaos og alle dem her, Raptor, og så begyndte at wrestle der, og der fik man så lidt mere ind i, okay, sådan her laver man en rigtig suplex, sådan her laver du en hvad hedder det, et løb, og sådan her laver du sådan nogle ting, du ved, fordi så havde de fået noget læring andre steder fra, og der var også nogle, de havde brugt længere tid op ved Asbjørn, end vi havde. Vi var derop to gange, tror jeg. Så man kan sige, den her tid, der begyndte at komme sammen med andre og kunne vidensdele omkring teknikker og også forskellige stilarter på det, fordi det kan godt være, at altså, en teknik, den er ens, men der er forskellige måder at udføre den på, og også få den til at se forskellige ud og sådan noget. Nogle de kunne lave en suplex, nogle lavede en snap suplex, nogle lavede en jeg holder lige vertical suplex og alle mulige andre, og så der er mange variationer af alle de her ting her, ikke også, som selvom at man egentlig lavede de samme ting, så kunne du gøre det meget stil orienteret og meget hvad har du lyst til at lave det som. Så det var super fedt at se sådan flere sider af de ting, man egentlig kunne i forvejen. Ja, og så så der i starten der, så var det jo meget meget træning der med på måtter og stadigvæk begyndt på, og det var suplexes, så det var powerbomb, og det var, altså jeg havde nogle forskellige moves og sådan. Ja, man havde faktisk dengang et lidt stort moveset, fordi du ved, det var jo det var jo gerne sådan en 10-20 moves, eller man kunne have sit moveset, ikke også, ikke? Hold da op. Det var også bare, fordi man havde jo ikke et moveset. Du har set nogle moves, og dem synes jeg, synes det er fedt det her, jeg synes det er fedt, og det er fedt. Du ved, det er så sådan noget, man fik forfinet hen ad tiden, ikke også, ikke, og sagt, okay, måske skulle jeg bare nøjes med det her, ikke også, ikke? Det var jo, så det var sådan en, der øvede man jo meget forskelligt, og teknik, det var jo, altså det mindes jeg også, der var noget af, men det var også sådan noget, der først, jeg mener sådan i, lidt senere hen igen endnu, der er det, når vi nåede hen i DW-tiden, kan man sige, der ligesom begyndte at gøre lidt mere på det område i forhold til teknik, og det var også der, den første ring kom til Danmark jo, der i 2005, tror jeg det var, cirka 2004-2005, hvor at jeg havde mit første show der, på, det var så Panik på P-pladsen, det var ikke om det var show, det var et run-in, og så var jeg med en gauntlet eller en battle royale eller et eller andet, det var sådan en, vi skulle smide en anden ud af ringen, og det er sådan, jeg kan huske, at først kan jeg sådan lave sådan store moves i en ring, fordi der, jeg var ikke med på de to første, det der Slagmark og House Show 1, tror jeg, de var lige forinden Panik, så jeg kom så på der på Panik, på P-pladsen der, hvor jeg så løber ind på et tidspunkt, og så laver en powerbomb, en set out powerbomb på Jude, og så en på Farm Count, de har kamp sammen den dag, og så ved jeg ikke, og så en eller anden grund, jeg tror, fordi jeg skal i kamp senere,
så får jeg lige, så har Frank Kavns, han havde lånt min albuepad på det her tidspunkt, fordi at han skulle tage den her powerbomb, han skulle ned og lande, og canvasen var lidt grov og sådan noget. Så det er, men du ved, jeg skulle så i kamp senere, så jeg snupper lige min albuepad tilbage der, fra kampen, ikke også, ikke? Og det er der sådan, det har været sådan en ongoing joke, sådan lidt siden i mellem, sådan i hvert fald i bodyslam-regi og i Western DK-regi også, du ved, sådan, åh ja, nu kommer han snart og henter den der elbowpad igen og så videre. Så der er sådan lidt små ting over, at det var ikke nogen del af noget, det var bare sådan, det var lidt praktisk hensyn, og så, ja. Og hvad ellers, nu skal jeg tænke, så var det jo så, at vi var i godt gang der med træningerne i DW. Vi havde lokaler nede i Fredericia, en ungdomsklub dernede, hvor vi holdt til. Vi skilte ringen af efter hver weekend. Men det var tit, som jeg også nævnte, at det er jo tit, at så er det jo hele weekenden, der går med det her, hvor man tager ned, og så er du der en lille weekend eller et eller andet, og så pakker vi sammen og tager hjem igen. Og så er det hverdag, og så lavede jeg også noget MMA og noget brydning og noget ved siden af for styrketræning og alt sådan noget. Så det meste af min uge, der var fyldt op med træning, og så wrestling i weekenderne oftest. Ja, så var der så en periode der for træningen, at mig og Kimball og Raptor og Frank Graven, folk fra Odense, og så nogle også fra Aalborg, der begyndte at komme mere sammen dernede i Fredericia og træne lidt altså noget mere intenst og noget mere koncentreret. Også fordi vi var en mindre gruppe, så vi fik egentlig ret meget ud af den periode, vi havde dernede. Og Kimball, han har altid haft en hel masse viden om det med wrestling og teknikkerne bagved det og alt muligt andet. Så den der var rigtig god til at dele ud af det, han havde. Så det var mange altså fede ting, vi fik lært i den periode der med både forskellige suplexes og moves, men også nogle tekniske aspekter med arm twists og takedowns og alt muligt andet der. Og der kunne jeg så også møde fra det, jeg lavede til brydning og MMA og så videre. Der er jo nogle ting i wrestling, der er så, okay, det er den her vej, du går. Det er den her arm, du bruger. Der er nogle ting, som er, det er sådan, at man gør det. Hvor at i brydning og MMA, der er det sådan lidt mere, nå, nu tager jeg det der er ledigt-agtigt. Det gør man ikke lige i wrestling. Der er nogle konkrete teknikker, man skal bruge. Ja, så det var super fint at få dem under huden, inden man egentlig begyndte at komme ud på shows. Føler du egentlig også, der var sådan lidt en afgørende udvikling i forhold til, når du skulle prøve at finde din karakter, og så også finisher i løbet af den her tid også? Jo, altså det var sådan en ting, man har gået meget op i der med, hvad er ens finisher, og hvad er ens, hvad kan man sige, karakter og så videre. Karakteren, den har jeg altid døjet lidt med, det der med at være en anden end mig selv på en eller anden måde. Så det har altid været sådan en sports guy, Christian Thorne, eller Thorne dengang, ikke også, ikke? Hvor at jeg var bare sådan ham der kunne det, og var trænet og lavede MMA og brydning og den slags. Så blev det sådan, hvad kan man sige, ens karakter lidt. Og så i mange år, så var jeg jo face også, altså, kan man sige, den gode i mange af vores kampe. Og i forhold til finisher, ikke også, det var, jeg startede jo egentlig oprindeligt med sådan en, det var en fuld Nilsson slam der i min hele, da vi startede, da vi var i gang med modtetræning og alt det der, men det så kom over på i ring og så videre, der var ikke så mange, der var så vilde med den. Altså, det var sådan, når man stod i den, så følte man lidt, at man var bare over i sådan en dragon suplex eller alt andet. Så der var den der var nødt til at skifte. Så mener jeg, at mener jeg, at I går til powerbomb, så lige umiddelbart efter sit af powerbomb. Men det var også, fordi jeg stadig var i mange kampe med Shuttler og Raptor og Van Count og Judas, og det var stadigvæk sådan lige en flok af folk der hvor jeg kunne sige, jeg kunne godt lave powerbomb på de fleste af dem. Jeg kunne også godt lave på Chaos på det tidspunkt, hvis jeg ville det, og sådan. Så der var nogle det var et fedt move der, men på et tidspunkt så også sådan, som folk de blev større, og også da de internationale kom til, så var det sådan lidt for et overkill move, kan man sige, eller lidt for voldsom move til en på min størrelse. Og så på et tidspunkt blev min stil også meget inspireret af japansk wrestling også, i forhold til nogle spark og strikes og kenta, synes jeg var ret fed. Han fik et andet navn i WWE, det kan jeg ikke huske, hvad det var. Han var rigtig fed, da han var i NOAH,
Men han var ret fed, kan jeg huske. Så der er ligesom begyndt at komme over i den her tid, hvor vi nu snakker for eksempel altså PWL og så videre. Der blev det så lidt mere strike og centerbånd og dropkicks og også fordi at jeg fik en mere cruiserweight-agtig position der, hvor jeg var en af dem der kom med over og var på shows der i PWL. Jeg husker, at jeg havde en 5 eller 6 kampe derovre, eller sådan noget. Og det var jo en sådan tidspunkt, hvor man siger, det var jo ret stort, at vi fik det at vide, at nå, nu skal Dansk Wrestling til at være sammen med et internationalt firma, og vi får udlandske wrestler over, og det bliver jo simpelthen så vildt, ikke også, ikke? Så det var vi jo meget begejstret for, dengang vi fik, den nyhed, kan man sige. Men altså, jeg så sige, vi havde stadigvæk det i W der, og vi havde en del shows i det regi også, hvor at vi havde nogle ret fede house shows, og der var noget, yes, det var nogle af de første sådan hardcore festivaler, vi var på, og der var noget dansk, Danmarks hurtigste bil festival, og sådan nogle ting. Vi var ude og lavede nogle forskellige sådan markeds shows, og sådan noget, som egentlig også tit var ret fede, mindes jeg i hvert fald dengang. Det er jo altid spændende, altid lige at minde så mange af de ting, man var i den der gyldne tid også. Ja, ja, nemlig. Og så kan man sige, så det der var selvfølgelig godt, var godt ved house showsen, ikke også, det var, at vi havde mulighed for at lave nogle shows for os selv, og mindre kampe med plads til at prøve nogle nye ting af, og prøve nogle forskellige kampløsninger af, og folk mod hinanden og så videre. Og det var jo tit noget af det, der også gav en formel for, hvad gør vi, når vi så kommer ud på de her markedsshows også, for at vi ikke skulle opfinde dybt tallerken hver gang. Så der var nogle ting, der fungerede godt der. Jamen, altså, så det var nok, der foregik meget i den periode der med de der DW og Peter Veltiden med okay meget wrestling i dag i weekenderne, ikke også, ikke? Og så alt det her MMA og brydning i fritiden. Altså, jeg tror, jeg har noget der med, altså, så der i Peter Vell, for eksempel, der var jo så meget cruiserweighten og underdog på mange show, kom tit imod nogle okay store gutter, der var, at jeg så også, hvad kan man sige, for det meste var, jeg havde nogle ting, jeg lavede, og så var det ofte, at jeg enten tabte kampen, eller vandt på et eller andet roll-up, eller sådan nogle ting, ikke? Altså, det var ikke nogle store ligeværdige kampe, vi havde. Ja, så det var igen, jeg havde sådan en 5 kampe der i PWL-regi eller sådan noget, før det egentlig stoppede igen. Men det er jo også meget fedt, du egentlig også nævner de her øjeblikke, også i Premier Wrestling League, og også Dansk Pro Wrestling også, men hvis vi sådan skal stadigvæk dykke lidt tilbage i tiden, Christian, din allerførste kamp. Jeg var også lige pludselig i tvivl, da du sagde, at din første kamp var på panik, fordi der stod ellers på Cage Match, at din første kamp var den 4. december 2005 i en freeway dance med Judas og Dronnes. Og man kan sige, at det kan godt være, at det kommer lidt nu. Har jeg ikke lige været inde på Cage Match i noget tid, dengang vi siger det her, men om de definerer en gauntlet eller battle royale eller hvad det var som en kamp, det er lige lidt i tvivl om de står registreret. Men jeg var på i battle royale der. Jeg var ikke en der vandt, jeg var med i den der i panik på P-pladsen. Og så havde jeg så et run in. Men ja, så havde jeg jo den der three-way dance der i house show house show 2. Med Judas og Dronnes der, og det var også der begyndte at komme sådan okay godt skub i de der lokale små shows vi lavede der, og ringen den har lige fået en makeover på det tidspunkt her, den har fået ny canvas og nye puder og nye ræb og alt muligt også, og den så rigtig rigtig lækker ud. Så det var jo super fedt, at vi kunne det, og der kom nogle af de folk som senere hen, og selv begyndte at wrestle lidt ned og så, og der var også nogen, der har lavet andre. Så det var jo lidt de der folk, som fulgte med på wrestling.dk, og andre folk, der egentlig kom ned og så showsene også. Men det var fedt, og vi fik Daniel Grønå der fik etableret en forening dernede i den der forbindelse, hvor altså kommunen har været med til at købe en ring fra Tyskland. Det var den, vi brugte en del over der. Så det kørte jo bare på det tidspunkt, og der var gang i shows, når vi havde så den her three-way dance der, som egentlig var en af de der, ja, man siger, første kampe, jeg skulle prøve at have på et show sammen med de to gutter her, og det var, jeg synes, det var,
Det var fedt. Altså, der var nogle, det er jo det der med de her små shows, hvor man siger, vi har jo egentlig kørt træningskampe med hinanden på kryds og tværs gennem den tid her, ikke også? Ikke? Så det der med at så komme ind og lave et show, det var ikke, fordi det føltes så meget anderledes på det tidspunkt, fordi at den mængde folk, der var der, det svarede oftest til dem, der stod og kiggede på alligevel, og så pludselig lidt mere måske, ikke også? Men der blev godt noget ud af det, ikke også? Ikke? Og der var sådan wrestler, der var backstage, og man kom ind til en entrance musik, og så videre der, så det var noget andet, end det vi gjorde til træningerne. Så det var ret fedt at prøve, og være en del af, og så blandt andet Judas der har jeg jo haft trænet en del med, ikke også, fordi vi startede ud sammen der i sin tid sammen med Final Counter ind i aften en del kampe, så det var jo også sjovt at prøve at være mod ham, ikke? Og så tror jeg næste, jeg havde ikke vist så meget med på det tidspunkt der, men det var fint, altså det var... Men jeg mindes, det var ganske udmærket. Og så kan jeg ikke huske, om det var... Nej, jeg tror, det var det eneste... Nej, var der... Jeg kan simpelthen huske, om der var sådan en battle, hvor jeg lagde noget på det der show også, vi lavede til sidst. Men det der, det var i hvert fald meget skægt. Det var altid godt at minde som nogle ting en gang imellem os, jo. Ja. Ja, det er rigtigt. Men vi har jo også det der med, når vi også har gæster inde i studiet, hvor de også nævner de her key matches, de har i ens karriere, og hvilken sådan matches, der egentlig sådan har defineret til at definere den som den, man kan jo sige, i løbet af ens wrestling-karriere. Har du sådan nogle par kampe egentlig, du sådan tænker tilbage på, som egentlig definerer dig som wrestler også, og gerne gå i dybden med den? Altså, der kan du selvfølgelig vælge 3-4 kampe ud af det. Jeg kan huske, jeg havde en, og så kan man sige, nu kommer der til at være et eller andet med rækkefølgerne og årstallene, og sådan der kommer til at være lidt forskudt af hinanden, fordi jeg husker bare lige som værende, du ved, hvad er det lige. Men jeg mindes, at jeg havde en rigtig fed kamp på House Show 3, mener det var five-man tag eller sådan noget, vi var to hold mod hinanden og sådan noget. Det var ikke fordi at jeg var så meget, hvad kan man sige, jeg var inde, ikke også, ikke, men jeg tror det var det der med at jeg var inde, den tid jeg havde inde, der var inde sammen med Final Count, hvor jeg fik fyret en fed powerbomb bag på ham, og så havde jeg nogle øjeblikke derinde med Chaos, hvor at vi lavede lidt forskellige udvekslinger der, ikke også, ikke, som egentlig var ret cool, og det tror jeg lidt det ledte ind i den kamp, jeg så ind med at have med Chaos til Hardcore X-mas nede i Ungdomshuset i Fredericia, hvor vi havde sådan en juleshow nede, hvor jeg så var main event sammen med Chaos, hvor vi egentlig også havde en, synes jeg selv på et tidspunkt, altså en ret fed kamp, der blev nogle gode kast, og jeg tror, jeg fik 16 jobs i løbet af den kamp der. Jeg havde lige gået sådan lidt i brydertrikon i den periode her, og før det der her, hvad hedder det, det var nogle militærbukser og t-shirts, jeg tror, jeg var oppe omkring DW-tiden og de her house shows, så brugte jeg egentlig brydet okay meget, og formen var ved at være sådan rimelig, vi er gode til det, og så kørte jeg trikot der i perioden, der er det omkring X-mas ball, tror jeg, ned. Og det var, der kan jeg simpelthen huske, at det var så fedt, fordi så kunne han rigtig jobbe mig der. Jeg tror, at samme lejlighed, han fik der, blev jeg lige smidt ind i hjørnet, og så klask, klask, på brystkassen der. Og det var, altså jeg var helt rød, da jeg kom derfra, den kamp der, men det var en fed kamp, sådan rent, fordi Chaos, det var en ham, der egentlig bookede mange af kampene, mange af showsene, og så derefter der var sådan begyndt at komme så lidt mere op i single-kampe, før endda det var meget de der gauntlets og tag, større tag-kampe, sådan 2-man-tags og 5-man-tags og sådan noget, så til det her mindste, der kommer vi lidt op i lidt mere flere single-kampe på DW-shows, så der havde jeg så også nogle gode kampe også at være med Raptor ved buret inde showet, hvor jeg mener faktisk, at det blev en ganske fed kamp, hvis jeg husker rigtigt. Jeg kan simpelthen ikke huske, om det var, så var der også et eller andet show med noget, var det noget, hed den titlen mod, nej, det var ikke titlen mod, men jeg synes, der var et eller andet, altså, det var nok buret inde showet, hvor jeg tror, det var nok den kamp, jeg tænkte på, og den synes jeg var ret fed med mig og Raptor der. International Showdown, som var et show, vi havde, det var sådan en af de der tag-kampe der, som også var, det var også ret fedt, synes jeg, for det var sådan en, det var med Final Count og Jackson og Schüttler og
Jeg tror, det var den velkendte tag-team, som det kortvarige var. Jackson og Final Camp Team Silkeborg imod dig og Schüttler. Det var sådan, det var. Det er rigtigt. Det mindes jeg også, at når jeg ser den på optagelser bagefter, så er jeg sådan, at jeg sådan lidt tænker, den gik sgu ikke meget godt. Ja, det var også skægt, ikke også, ikke? Og vi fik, det var jo det der spot wrestling, kan man sige, hvor at, så går man fra et move til et andet move, og så tager man ind, og så kommer der lige et move mere, ikke? Så det var det der meget high-paced action, der skulle være ind i de kampe her. Så den mindes også, det var ret skægt. Og mig og Final Count, der vi jo altid også trænet meget sammen og sådan nogle ting på kampe, så vi kunne også få der nogle fede sekvenser sammen. Og han havde, jeg husker, han havde mega, jeg tror, det er sjovt, han har ret fedt top rope arm drag, og jeg tror også på et tidspunkt, han laver en Hurricane Rana på mig, hvor han, nej, det er en top rope Hurricane Rana, han hopper ned, og så slynger mig rundt, og så lander han på fødderne, i stedet for sådan at rulle ned på ryggen, og sådan noget, så han laver bare flip rundt på fødderne, og lander jo så mega bagud. Så det var, der var nogle gode punkter fra den kamp med, som, der, hvis vi lige skal se noget sammen nogle gange, mig og FC, det er, så kan vi, sådan en, vi godt lige kunne finde på at smide på, og det gik igen. Så var der jo, nu skal jeg tænke her, så var der nogle tider der i DPW offline, dengang jeg var med i det tag team med Kim Ball. Det var også en rigtig fed tid med nogle gode kampe og nogle gode, hvad kan man sige, backstage elementer også. Altså det der med, at når tingene nogle gange kan få lov til at udvikle sig lidt ud over det, der sker på det enkelte show i den enkelte kamp, men man kan få lov at føre en storyline videre. Hvad kan man sige, både til det næste show og det næste show, og også backstage, kan man sige, at det, så der kommer noget. Der havde vi jo lidt en fight, kan man sige, med de her Big D og Mixed Dream, som var ret skæg. Der var forskelligt, der var både noget backstage bag, så der var noget in-ring også, ikke? Også, ikke? Hvor vi havde forskellige, jeg mindes ret gode, og ganske udmærket gode kampe, og også nogle run-ins, og der foregik egentlig meget, ret meget sådan i forhold til det der med offline, og så kommer Robin, eller hvad hedder han, Raptor med på et tidspunkt der, i det stykke tag team, så det blev sådan lidt mere en, nu kalder det en stable, uden at være helt sikker på, at det er det helt rigtige ord, men det var lige sådan en, vi var lige lidt flere folk involveret i det. Ja, og så har jeg haft nogle gode kampe der i Wrestling.dk også, hvor man kan sige, jeg havde nogle kampe med Rick Dominic derovre, som var rigtig gode, et par stykker af dem, og også med Kimball. Jeg har haft et par stykker med Final Count også. Så der var sådan forskellige folk derovre, jeg også har haft rigtig gode kampe, men det var også fordi, at det var også en, tid, hvor at wrestling den lige genfandt sig selv lidt, og blev sådan meget sjov igen, kan man sige. Så der havde vi rigtig mange gode shows og øjeblik over. Det var altid også fedt egentlig at høre også, at der er også en del danske kampe, der også kan være, kan man sige, også vigtigt, at man ligesom også tager med også for det her. Altså selvfølgelig, du har også både wrestle mod nogle velkendte udlandske kæmper også. Altså nok den mest velkendte af alle, det er jo nok ham, som vi kalder Ludwig Kaiser i WWE, Axel Dieter Jr. jo. Ja, han har haft et par kampe med også, ja. Og det er sådan, jeg synes, altså igen, han var god i ringen. Jeg tror sådan mindset-mæssigt var vi lidt forskellige. Sådan i forhold til, jeg kan huske, der var, vi havde en kamp, hvor jeg tror, jeg laver et eller andet på, så laver nogle storms eller et eller andet, hvor jeg står og tramper lidt på ham, og så tror jeg, der er en af dem, han synes, den rammer lige lidt for tæt, også, ikke? Og så får jeg lige sådan en receive bagefter, ikke også, ikke? Altså så var han lige stikker mig ind bagefter, ikke? Altså der altså i kampen, og bare sådan, så bliver man sådan hyldet lidt ud af den, og siger, hvad fanden er det nu ude på? Altså det var sådan en, og det er også det er sådan en, jeg aldrig rigtig har praktiseret, så derfor så er det der ville komme lidt bag på mig, hvis det var. Altså så man kan sige, altså lige nu har jeg nok mest kun snakket om alt det, der egentlig var godt og fedt i wrestling-tiden, kan man sige, og de gode kampe og de gode øjeblikke, men der var jo også en del, som var, hvad fanden er det, hvad er det for noget, og hvorfor skal du være så nederen på det her område her, ikke også, ikke? Altså der var lige nogle, der er helt klart også nogle episoder der, og det er jo nok sådan noget, der særligt kom i, jamen altså der i, jeg tror, det PWL og DPW-perioden, hvor vi begyndte at få flere internationale wrestlere ind. Det var ikke fordi, at der var mange af dem, der var super fine og super, super søde, og også gode i ringen, og så var der altså også bare nogen, der var, altså, inden for for arrogant, eller for selvfede, eller for høje tanker om
hvordan de skulle arrangere sig, hvad de skulle kunne og alt muligt andet. Ikke? Så man kan sige, at jo, så vi havde nogle kampe der, og der var også der var et par stykker, men det er ikke sådan nogen, jeg tænker tilbage på som værende dem, jeg mindes. Vel, altså, det ville være dem, oftest dem med mine danske kan man sige, kollegaer der. Men også igen, fordi det var jo en fritidsinteresse, meget af det, ikke også, ikke? Og det var i hvert fald noget, vi skulle være ved siden af arbejdet, så skulle det også gerne være sjovt. Det er også det, der er det vigtigste, jo, at det skal være sjovt med det, man laver jo. Ja, det var det. Ja, så det var, jeg tror, det var sådan de kampe, hvor jeg sådan, ja, fik jeg nævnt det der med Kim Borle Køge, fik jeg nævnt den også? Nej, den har du faktisk ikke nævnt. Det er jo, kan det ikke passe, det var den allerførste Køge-show egentlig. Jeg var selv med som tilskuer også. Jo. Jo, og den mindes jeg faktisk, det var også en af dem, hvor jeg i hvert fald ved, at der, det var også der, hvor jeg sådan lige nogle gange, hvis man skulle starte med kamp, der sådan rykker ens egen sådan performance lidt til næste, et andet niveau i hvert fald, der synes jeg, det måske var en af de kampe også, altså hvor at rent, vi lavede utrolig meget teknisk work på den kamp her, og der var bare så mange ting, der gik, ligesom det skulle, og det så godt ud, det meste af det mindes jeg. Og kemien med mig og Kim har altid været god, ikke også, ikke? Fordi vi også har været gode til, at vi har trænet meget sammen, og også sådan en, han har også lidt bryder baggrund, og har nogle ting derfra, der gør, at ja, det var nemt at lave alle de her tekniske ting med om takedowns og switches og alt muligt andet. Så kommer jo vi til to dele, som jo altid er interessant at høre, og vi starter jo altid det, der er altid den mest positive, Christian, det er jo det største øjeblik, og gerne lige give en begrundelse, hvorfor? Det er sådan en, det er sådan, når man lige får den, hvad skal vi tænke det, hvad var det største? Fordi det, der var jo mange store ting, så kan man sige, der var jo noget, der var stort for branchen, eller for wrestlingen, på det her tidspunkt her, ikke også? Der var jo alle de her gange, hvor vi egentlig gik fra at være en, hvad kan man sige, en lille måtte på motion for os selv, til at være en DW og være en del af det fællesskab og den wrestling, der foregik der, og en kom i en ring og alt det her. Altså, det vil faktisk sige, at man går fra at komme fra måtter og så over til en ring. Det må jeg sige, det er nok et stort øjeblik, så det rent også udviklingsmæssigt og oplevelsesmæssigt. Det gør noget helt andet ved den oplevelse. Og så kan man sige, den der tid, vi havde i DW, hvor vi trænede utrolig meget i weekend, og havde mange af de her, det var jo nogle, i hvert fald nogle øjeblikke, som altså, jeg ikke sådan lige glemmer, kan man sige, fordi de var super fede og super hyggelige, men også rigtig gode, sådan rent for ligesom for lave en udvikling. Så vil jeg så sige, den her tid, hvor at vi kommer over i VDK, og jeg så også bliver, hvad kan man sige, mester derover og prøver den del af, hvad kan man sige, mester. Det var jo også super fedt. Altså det der med at skulle have en titel og forsvare den og egentlig også være med, hvad kan man sige, main eventer. Det er ikke super mange main events som sådan, jeg har haft, hvis jeg lige husker rigtigt. Men altså der kom en periode derover i VDK, hvor at jeg havde en god slat med en af mine kampe. Så det var jo super fedt at prøve det. Så man kan sige, det med at summere op til at sige, at der er et største øjeblik. Den er svær. Men man kan sige, hvis jeg kommer i tanke om noget undervejs, så må vi lige vende tilbage til den. Ja, selvfølgelig. Det er helt fint. Ja. Men jeg tænker jo også, at når man også tænker på, at du blev den allerførste champion, det er jo også, ikke? Altså, det må jo også betyde at være den første jo, i forhold til, at man kan jo altid være champion på et eller andet tidspunkt, men det der med at være den første champion, det må jo også have kæmpe betydning også for dig og din wrestling-karriere. Jo, men det tror jeg da altså også, at det havde, ikke også? Det er jo det der, det er jo, altså for mig der var det i hvert fald den der med, at det er selvfølgelig en anerkendelse af, at man gør et godt stykke arbejde, og man er til stede, og man performer, og man gør det, der skal til, ikke også, for, og man måske også har enten en eller anden, hvad kan man sige, attraktion, eller ikke en attraktion, men en eller anden samspil med det publikum, man nu har, ikke også, jamen det så er, om man er god eller dårlig, eller hvad man er, ikke, men at der er noget med personlighed. Altså, så hvis man så lige skulle, så noget, der var meget anderledes, og som egentlig også ret fedt, synes jeg, det var det, jeg så kom til Bodyslam, og så skulle over og have det her suit-up gimmick. Ja, det synes jeg selv, det var ret fedt. Også, det var sådan en, det var noget helt andet, end det, jeg havde vant til. Og jeg står der og siger, kan du danse? Det største spørgsmål om, kan det eller ej? Det kan jeg da godt.
Så det var jo, og det blev jo super fedt. I hvert fald, så, og selvom, hvis andre måske ikke synes, det var sjovt, synes jeg selv, det var pisseskægt. Men det virker til, at det var andre også synes, det var ret fedt, når man går rundt der og kan interagere lidt med dem og lave lidt ud af det. Ikke? Så det var, ja, så det var super godt der. Og man kan sige, at vi startede også en forening heroppe i Aalborg, hvor vi fik nogle af de lokale med på træning der, og som også er på shows i dag, Peter Ole Sander der, og hvad hedder han, Bam Bam Krede. Der var et par stykker der, som i hvert fald kom her fra Aalborg, hvor jeg har startet med træning op for at få lidt mere gang i Nordjylland. Så det var også et, hvad kan man sige, så jeg tror, det øjeblikket kommer nok meget over i den her, hvad er det, der måske, hvad kan man sige, sker for den det wrestling miljø jeg er i lige på det her tidspunkt, det er også ikke, hvor at det nok er de forandringer og de folk jeg er sammen med omkring det der kommer til at definere øjeblikket. Så sådan at kunne sige at jeg havde mit eget personlige største øjeblik et andet sted, den tror jeg er for svært at finde, fordi det var meget det her med at de folk vi var sammen om og gøre det her om at lave BDK for eksempel, om at der er nogen, der skal til at i gang med bodyslam, og vi støtter op om det og finder ud af, hvad kan vi gøre der, ikke? Og det samme med DPW i tiden også. Altså, der er mange ting, der sker meget udenomkring det at være i kampene, for eksempel, ikke også? Det er jo også altid fedt, at man lige kommer med faktisk flere store øjeblikke egentlig i det her. Men Christian, så kommer vi nok til den værste del, som man altid vil kalde det. Det værste øjeblik. Altså, jeg tror, at det værste øjeblik kommer jeg måske nok i samme måde til ligesom også at komme ned til at lige koge ned til en periode, og så og måske lige nævne et par ting derinde i, som jo ikke var super fed. Det var nok, altså den her PWL og så noget af DPW i perioden, der var der bare mange ting, der ikke var sådan super fed. Altså PWL for det første, det der med, at man begynder at pege på nogle folk, hvad kan man sige, mig og mine venner på det her tidspunkt også, ikke? Og der er det jo stadigvæk mange af dem, ikke? Og siger, du skal i PWL, og du skal i PWL, du skal i PWL, også, ikke? Og så er der for nogen, der bliver valgt fra, og det har jo egentlig, i hvert fald tit det der med at lave en forening og et fællesskab, det hænger ikke altid sammen med at vælge folk fra, kan man sige. Så det var sådan lige en, nå, okay, det var da ærgerligt, at jeg ikke kunne få alle mine venner med over, men jeg fik der nogen af dem med, ikke også? Og jeg fik så også lov at komme på, og det var også stort, og tanken om det. Men man kan sige, når man så er over i det, så jeg må sige, hvis man synes, at der var store egoer på nogle af DPW-showsene, for eksempel, ikke også? Så vil jeg sige, PWL-showsene, der var nogle endnu større på. Altså, det var, så der vil sige, der var ikke, altså, der gik jeg så også over, var sådan lidt mere en cruiserweight, og så de underdog-kampe, som jeg nævnte, ikke også, ikke? Men også det her med, altså backstage, altså det der med at være, altså, nu er ikke sådan, jeg ser mig selv som bitte, vel, men altså i forhold til dem, mange af dem, så var jeg jo ikke særlig stor, så sådan. Altså, der var jo noget teasing der omkring det, ikke også, ikke sådan, can you grow some muscles, og sådan noget. Sådan nogle ting, ikke? Og så arbejder på det, ikke? Hvad skal man sige? Og så også, jamen altså, så, og attityderne, de var sgu heller ikke altid helt gode. Der var nogen, der blev snakket grov til de danske wrestler, og der var klikker, og der var alt muligt andet, der foregik der i det regi. Og så pressede egentlig også fra, at det hele bare rigtig skulle gå så godt, og det skulle være så stort, ikke også, ikke? Og det lykkedes sgu aldrig rigtigt næsten. Altså, det var sådan, der var nogle gode, måske nogle gode venues, og nogle gode setups og sådan noget, men jeg tror simpelthen ikke, at det er sådan, både reklamemæssigt for at promovere for showsene, men også måske at få folk tilbage igen, det fungerede ikke rigtigt. Jeg tror ikke, den der engelske model, som de kender fra England, hvor, hvad hedder han, Cannonball Grizzly, og så når der var med i PWL startede, det ikke også ikke var en del af at kende til. Det fungerede bare ikke rigtigt i Danmark på samme måde. Og så der i samme tid og lidt i kølehælden på PWL, der havde vi så DPW-perioden, hvor at vi altså, hvor der egentlig var meget, ikke endda også den der, vi havde mange udenlandske wrestler over, og havde også altså, kan man sige, nogle ganske udmærket kampe på shows, men der var det backstage, der var sådan lidt mere sådan, det skal være bedre, og de danske wrestler, de er fandme ikke gode nok, og vi ender med kunder på udenlandske wrestler. Der var nogle forskellige, sådan nogle lidt øve ting, ikke også, ikke? Og at det var jo også nogle af de ting, der det sidste år, at vi sagde, så gider vi ikke mere, altså, så stopper vi, så smutter vi, laver vores eget. Så kan man sige, så på et tidspunkt der i det bit op, altså, det er jo ikke, altså, det er ikke det værste øjeblik, men det er jo sådan noget med, at for eksempel de der med, at så kunne man lige blive
stukket lidt til, eller skulle lidt ud for at have, måske det være lidt for tæt med et spark eller slag. Det er sådan, der sker, ikke også? Det er jo en millimeterkunst, det her næsten, ikke også, nogle gange, for at få det til at være perfekt, ikke? Så det er ikke altid, man kan være lige heldig. Altså, når man så kommer med sådan nogle, jeg husker, vi havde One Night in Paris, tror jeg, det var sådan nogle rigtige, nu kalder dem sådan spot monkeys, altså, hvor der skulle altså være. Der er masser af sekvenser og masser af alt muligt andet, ikke også? Jeg siger, når man går der og skal følge med i, altså det er jo sådan, det var lidt anden stilart end den vi har kørt i Danmark i mange år, ikke også, ikke? Og altså der var noget tilvænning, helt klart. Ja, altså det som sagt der var også jeg nævnte der med offline tiden, så vi har rigtig mange sjove perioder, gode perioder også, men der var også bare nogle ting, der gjorde at det sidste så blev det sgu bare lidt øv. Og så kan man sige, det var jo, ja, det var så det, hvad var det, var det i 2011 eller sådan noget, tror jeg, hvor at det ligesom nåede et stoppunkt eller et eller andet, ikke, kan man sige. Den del kan du lige så godt også fortsætte med, fordi det er også det, vi sådan skal snakke om i forhold til skiftet fra dansk pro-wrestling så til wrestlingpost.dk. Man kan jo sige, du er jo kommet ind lidt på mere årsagerne også, men selvfølgelig, hvis du har mere til at tilføre det, ikke? Altså, jeg synes også, du beskrev det meget godt, hvordan det danske wrestling-landskab så ud på det her tidspunkt. Jamen altså, man kan sige, det der så skete, det var jo, altså, vi var nogen, altså en flok der, det var egentlig meget dem, der egentlig også havde været i Fredericia-dagene, altså Team Aalborg, og så nogle fra Aarhus, og så fra Odense, ikke? Også, ikke? Og ligesom sagde, vi gider sgu ikke at bare sidde og blive hakket på hele tiden over de her ting, så vi laver sgu vores eget, og så fandt vi ud af, hvordan gør vi så det? Jamen, vi starter en forening, okay, så går vi det. Så hvor skulle den være hen? Jamen, vi prøver Fredericia, og så tror jeg, hvis det ikke rigtigt. Jeg kan simpelthen ikke huske, om det lykkedes, hvordan det var. Men så endte vi så med at komme. Jeg tror, jeg havde fået til en periode igen. En forening der. Og så byggede jeg en ny ring til foreningen der. Og som så er den, vi brugte i noget tid. Jeg havde lige bygget en til DPW, som var den, de kørte shows med i en del år der. Efter vi skiftede den der, den første ring, der kom. Den blev lidt for slidt på et tidspunkt, så var nogle spørgsmål, om jeg kunne bygge en ny en. Det kunne jeg så godt. Så det var i hvert fald en gang. Det var det største problem med at lave sit eget. Det var det der med, at man ikke havde nogen ring. Men man siger, med det problem løst, så var det så lige med bare at finde ud af et sted at være. Så vi tog til Fredericia en periode, lige hurtigt, i en skole dernede. Og så havde vi en del forskellige shows dernede i VDK-regi. Og det var de der gutter, som Kim Ball og Sonja og Final Count og Lars Schøtler og The Geek. Ja, der var jo flere Neil. Så siger jeg folk, man egentlig kender fra Wrestling.dk, også en del af dem, der egentlig gik med over i Bodyslam. Det var dem, der var med der. Så det var super fedt. Så endte vi så op i Aarhus på et tidspunkt, hvor vi så fik et lokale at være i, og vi kom også rundt på shows som VDK, der er Wrestling.dk, og lavede shows. Det var også der, hvor jeg så vandt mesterskabet på et tidspunkt. Og så skulle vi så have nogle lokaler med nogle lidt lavere til loftet faciliteter, så når vi prøvede at være lidt fleksible der. Så jeg byggede så en ring med sådan en lav ring, træningsring til de situationer der. Også en, der kunne skille sig i mindre dele og så videre, sådan at vi kunne nemmere have den med rundt. Så den har vi haft brugt på et par stykker. Jeg husker, at jeg forsvarede titlen i Aalborg. Det var den bedre ring, vi var i der, da det ligesom, hvad kan man sige, var den, vi kunne få med rundt. Og så var det jo samme regime, hvor vi startede foreningen op i Aalborg, da vi var heroppe på det tidspunkt. Så havde vi fundet nogle træningsfaciliteter heroppe at være i. Så det der med at få, altså det, så, som jeg også sagde tidligere, du ved, der er det, der foregår i ringen, og så er det meget det, der foregår bag ved ringen, hvor man siger, det, der foregår bag ved ringen, har jeg altid været en sådan okay stor del af, altså få bygget ringene, vi skulle i gang med at lave lidt af alle de her forskellige promoer og alt muligt andet også. Altså jo, der havde jeg også et okay godt kamera på det tidspunkt her, og der at lave lidt green screen og altså forskellige ting, for lige prøve at peppe det lidt op, det vi lavede. Så kan man sige, så i forhold til landskabet, jeg må sige, der kørte vi jo en længere periode med det her, at så var der VDK shows, og så var der DPW shows, og det var lige sådan en periode, hvor at folk de bare ikke kunne udstå en anden, og der var nogle ting også, hvor man bare sådan, hvad pokker. Men jeg ved ikke, så var en tidspunkt, så var nogen, der lige blev spurgt, at jeg var over Wesley DPW i en enkelt eller to kampe efterfølgende også, og det ved jeg, det var nogle af de andre også. Så kom, Niel og Sonne, så på et tidspunkt og sagde, ved du hvad, vi kunne egentlig godt tænke os at måske prøve at gøre det her til noget firma.
Nå, og hvad skulle det så være? Og den, det er jo så nok her, hvor man i, det var et eller andet, det var i ungdomshuset nede i Fredericia i 2005, nok cirka, eller 14 eller 15 eller et eller andet, hvor, at, vi så begynder, hvor de begynder at snakke om det her body slam. Det er også meget interessant at høre, også i forhold til, hvordan begyndelsens body slam var i den opstart, kan man sige. Du var jo også med på den allerførste show jo, mod ja. Chris Witchway. Ja. Han er jo egentlig gør det meget godt i Japan, hvad jeg sådan også skulle læse mig frem til. Så det var ja. Også bedre en modstander at få på sin allerførste body slam show. Ja, men jeg vil sige, rigtig flink. Rigtig flink fyr backstage. Meget, altså igen også en af dem der, der har wrestlet rigtig meget og nemt. Altså han ligger til, han er en af dem der, hvor wrestling det lige kom, det virker til at komme ret nemt for ham. Og også ret atletisk. Så det var jo, han var super fin at være imod, og det var altså vi fik lavet en god kamp. Der synes jeg, hvor at der både var noget, der var noget sjov, og der var noget nogle gode gode sekvenser, nogle gode kast og alt muligt andet, ikke? Og han gjorde det godt som heel deri. Og jeg havde så min debut der som suit up Christian Thorn. Det var så det var jo også spændende at se, hvordan skal det lige gå, og kan man overhovedet whistle i jakkesætbukser? Det har jeg da ikke lige prøvet før. Hvor lang tid tager det at tage det her tøj af, inden jeg skal kæmpe? Det har jeg da ikke lige prøvet før. Så der var lige nogle nye ting, ikke også, ikke? Og der kan man sige, der første gang, der var vi jo så i sådan en hal. Og der kan man sige, der fik vi jo så senere hen, der er noget med størrelsen. Altså intimiteten i sådan en stor hal, den bliver lidt svær. Det er også, når man så skal lave en indtime show, hvor man så danser hele vejen ind. Også, så er der lidt langt hen til ringen lige pludselig. Også. Og jeg kan også huske, at Switchway, han ryger ud af ringen på et tidspunkt, og så går han ud mod scenen, du ved, og dommeren tæller, du ved, og han står ude i gang, så fuck, jeg skal til at løbe tilbage nu, ikke også? Ikke? Så skynder han tilbage til ringen, inden han bliver taget ud, ikke? Så der er lige lidt... Der var lige noget med atmosfæren der og venue. Så fik jeg så arrangeret med skroen op i Aalborg, og vi kunne prøve at komme der og lave et show egentlig som VDK til at starte med. Så fandt vi så ud af, at det var faktisk muligt, og det var egentlig, de kunne egentlig godt sige, at de havde god succes med at sælge billetter på skroen og alt sådan der. Så blev det så et body slam show i stedet for, hvis jeg lige husker det rigtigt. Så det var egentlig første, sådan, jeg mener sådan en af de første sådan større shows, vi havde, det var sådan på... De havde et stort halvshow der, men da vi så kom ind i de her musikvenues, det var der, jeg synes, der begyndte jeg at mærke en lille forskel på, at du ved, så kan den der mængde af fans lige pludselig virkelig meget, meget fed, og meget, altså det blev nogle fede shows der, i de der musikvenues, og den har de så også kørt videre med siden på at prøve at komme ind i de her lidt mere intime steder. Så det synes jeg, det fungerer super godt, og jeg var selv afsted til Body Slam Show sidst, det var i Aalborg også, og så er jeg nede showet der. Og rundt og hilse på gutterne. Man kan sige, det der det her med, at man så nu i Danmark fik en wrestling en wrestling firma mere. Altså det var jo, synes jeg i hvert fald, det var ret godt på det tidspunkt, fordi for det første, det skaber jo lidt konkurrence på markedet, ikke også, ikke? Men også, det gør så, at man begynder at kunne skille sig lidt ud på nogle ting. Og der kan huske, der havde Christian og Sonne der nogle gode visioner for Body Slam på det tidspunkt, da vi starter op her. Og det er jo blevet super fedt den dag i dag, og kører vi stadigvæk ud af med fuld fart. Jeg kommer ikke til så mange shows mere, nok det med tiden, men når de lige er i Aalborg, så prøver jeg at se, om jeg kan prioritere og få set dem, når de er her og lige kommet ned og hilse på alt det her. Så super fedt, at de bare fortsætter at køre på, og de mange nye, der er kommet med, hvad jeg kan se, jeg gør det også super godt. Så håber jeg, at de kan bevare den gode stemning, og det gode sammenhold, og den gode atmosfære, der var. Og som egentlig var det, som vi begyndte at sætte rigtig meget pris på i VDK-tiden og i Body Slam i den periode, jeg var der. Det er i hvert fald nogle også sindssygt gode show, de har leveret, både i Pumpehuset, eller om det så er i Odense eller i Jylland. Det er altid en fornøjelse at se deres shows. Men snakken om Aalborg, Christian, det er nok den del, vi sådan skal snakke omkring din karrierestop i 2018. Fordi jeg kan jo se, ifølge Cage Match, du kan altid rette på det, som man ved aldrig med Cage Match, det er jo næsten wrestlings svar på Wikipedia jo. Ja. Hvor der står, din sidste kamp i Aalborg for Body Slam mod Shooter Schürtler. Vidste du på det her tidspunkt, at det var din allersidste kamp i din karriere, og havde du sådan egentlig sådan lidt overvejelser inden den
beslutning blev taget? Nej, det vidste jeg faktisk ikke. Og det er jo lidt sjovt med de her, hvad kan man sige, retirements og comebacks og alt muligt andet, ikke også, ikke? Fordi det er faktisk noget, som jeg har hørt flere folk igennem den tid, jeg vidste at sige, så nå, nu, jeg tror også, jeg er retired nu. Nå, så kommer de tilbage. Så retired, så kommer de tilbage. Ved. Der er det forskellige, det man kan sige, men jeg har egentlig aldrig lavet en tanke om, at jeg skulle, hvad kan man sige, retire som sådan. Men der kom så bare lige en periode der, lige omkring showet her, hvor at jeg godt kunne mærke, at arbejdet var begyndt at fylde mere og familie, og der er ikke så meget tid til træning ved siden af, og den slags brydning og MMA, og de her ting, dem har heller ikke dyrket en længere periode, og heller ikke efter, at jeg havde startet foreningen op i Aalborg. Men da jeg kunne mærke, at begyndte kroppen skulle blive sådan lidt, det blev lidt hårdt. Man ikke rigtig havde tiden til at komme til træninger i Aarhus. Så der var mange ting, der sådan lige begyndte at spænde en lille smule. Tiden begyndte at blive et problem for mig. Og så tror jeg egentlig bare, at så havde jeg kamp med Lars der, og det var udmærket kamp, altså der var måske lige godt på et par småting, ikke også, ikke? Men igen, det var det der med, at jeg ikke havde tid til at komme til træning og noget, ikke også, ikke? Så falder man jo også lige lidt af på den, ikke? Men ja, så jeg tror egentlig, at det er derefter sådan en, nå, så kunne jeg ikke lige næste jo, så kunne jeg heller ikke næste igen, og så, og det var ikke, fordi jeg tror, at der var en periode, der var egentlig bare ikke, som de kunne, og så var der, jeg kan ikke huske, men jeg fik noget barn på et tidspunkt i den periode der, det må jeg næsten have gjort. Det var sådan lige der omkring også, hvor at så begyndte jeg også lige at fylde lidt, ikke også, ikke, og der var nogle ting, der skulle tage sig der. Ja, så der var egentlig aldrig sådan en nå, nu skal jeg retire, jeg skal have min sidste match imod en af de her, en af de her gode gutter, som jeg har kæmpet meget med, og tænkt, at det skulle være min retirement match, og alt muligt. Det kom aldrig rigtigt, altså. Det var sådan en naturlig skråstreg. Jeg tog fra showet, og så kom jeg nok bare aldrig rigtigt tilbage. Uden nogen, hvad kan man sige, bad blood idé og så videre. Jeg kørte også stadigvæk træningen op i Aalborg en periode, og så noget der indtil, at det også begyndte at fylde for mig med tiden, ikke? Så kan det bare lige sidde stille og roligt i sig selv, og så lige pludselig, så er der jo så et liv og en hverdag uden wrestling, og den er egentlig også godt brugt og alt det her. Så der var der aldrig sådan en beslutning om, eller nogle overvejelser omkring, at det skulle være min sidste kamp, kan man sige. Og så er der jo det der med, at efter snart 6 år, er der en comeback, måske ude i fremtiden, du tænker, jeg har gjort mit. Jamen altså, nu vil jeg sige, at jeg tror ikke, at, altså jeg tænker, hvis der var sådan nogle dues-agtige forhold, man skulle opfylde i wrestling, så vil jeg i hvert fald også sige, at jeg har gjort mit, både i ringen og uden for ringen. Og man kan sige, at der er meget af den danske wrestling-scene, der ikke også ville have været svært ved at være oppe og køre i dag, hvis jeg ikke havde kunne bygge de ringe, som de wrestler i dag, og lidt andre. Altså det er nok lykkedes på et tidspunkt, ikke også, ikke, men altså det har helt klart gjort det meget nemmere for den danske wrestling scene. Og så kan man sige også det her med at få foreningen op at køre, både i, har jo haft både nogle formandsposter i wrestling.dk eller VDK, da vi havde det, og har set nogle andre bestyrelsesmedlemsposter i, da vi havde nogle andre, de gamle foreninger i Fredericia og den slags. Så har jo egentlig altid været en del af, hvad kan man sige, the backstage, det der får hjulene til at spænde bagved os. Altså, der skal også være styr på den del af det, ikke? Også at finde venues og finde lokaler til træning og reparere ringen og på showsene, få den kørt frem og tilbage og sat op og alt det der. Det har altid været en stor del af, kan man sige. Så jeg vil sige, at der er rigtig mange inden for wrestling, der yder rigtig meget, som man ikke ser. Og der synes jeg det helt klart også, at jeg har været en af dem. Sådan lige her til sidst, Christian. Hvad er sådan dit synspunkt på dansk wrestling i dag? Jeg følger ikke så meget med. Jeg følger Body Slam, og det virker til, det går godt for dem. Og så kan jeg sådan se mig til, at det dansk pro wrestling kører nogle shows også. Om de kun er i deres egne lokaler, nede i, jeg kan ikke huske, om det er Randers, de er i stadigvæk, eller hvor det er, men, eller bliver også ude at lave shows. Det var
Så det, altså, det er jo fint. Altså, det er ikke noget, jeg har ikke set så meget af deres her på det sidste. Så Body Slam, det følger jeg. Eller så Aalborg afdelingen, kan man sige, eller hvad hedder det, de er jo også gået i stå, kan man sige, så det er Aarhus meget, det foregår i lige nu, hvad jeg lige kan fange på dem, jeg lige snakker med. Så ja, så man kan sige, i forhold til det der med, om kommer jeg så til at rende til Aarhus til træninger igen, eller skal jeg lige stikke hovedet ind på et bodyslam show, og lige være med der, ikke også? Jeg tvivler på, at jeg kommer i gang igen. Jeg kan ikke udelukke det. Der er det nogle gange, når jeg er sammen med Frank Kamp, der at vi sidder og snakker og siger, kunne det ikke være meget sjovt lige at lave det kom tilbage igen. Altså, det var jo fedt, det var der. Så man lige sidder og kommer i tanke om, at det er jo for først så meget hårdt arbejde, der skal laves, og det er weekender væk, og det er... Så der er mange, mange ting i det, der bare ikke lige gør det så attraktivt for min livssituation lige nu. Og så... Men jeg kan da ikke udelukke, at det lige pludselig kunne være aktuelt. Altså, tænke, nu kunne det være, at man skulle gøre noget igen. Men altså, jeg siger, hvis jeg endelig skulle noget, så skulle det måske være, hvis man kunne få noget træning op i Aalborg igen, kunne jeg da ikke udelukke, at jeg kunne finde på at være en tovholder på sådan en mission. Men det var det med, at det kræver også folk ud over mig. Men her til sidst, Christian, er der sådan noget, du gerne vil sige sådan kort, inden at vi lukker episoden helt ned? Jamen altså, man kan sige... Dansk wrestling har været en udvikling, kan man sige, der har været der er undervejs igennem nogle år efterhånden, ikke også, ikke? Og jeg synes, det med, at man har været med inden fra starten i den udvikling og været med til at præge den og være en del af det fællesskab og det miljø, der var omkring det, det har været super fedt, både op- og nedture, ikke også, ikke? Men primært vil jeg huske det for de gode ting og de gode folk, så jeg tror egentlig, at det er igen bare fortsætte det hårde arbejde, dem der stadig er i gang, og holde træningen ved lige, og alt det der, ikke også, ikke? Så vi kan fortsætte med at have en dansk wrestling scene. Det hæber jeg i hvert fald på, og så skal jeg prøve at gøre mit, når jeg lige ser et show i Aalborg. Ja, der går ikke særlig lang tid for, at der kommer her et show her til januar. Så kan det være, at jeg sidder dernede og hæber. En god lille teaser. Ja. Som man siger. Så men Christian, du skal have kæmpe tusind tak og kæmpe fornøjelse, du har haft lyst til at være med i vores podcast. Det sætter vi rigtig meget pris på, og din tid og din også stort tak for din betydning for dansk wrestling, ikke? Altså, det har sgu ikke været til det, som det har været i dag, ikke? Altså, både med Body Slam også. Ja, men tak for at jeg måtte være med. Det var en fornøjelse, og så ja, så håber jeg også, at I kan fortsætte jeres gode arbejde med en wrestling podcast her. Det går jeg så frem til at høre den i hvert fald. Vi prøver i hvert fald for vores bedste for at skabe Danmarks bedste podcast, især i hvert fald inden for professionel wrestling, så vi gør vores arbejde. Det lyder godt. Men tak skal du have i hvert fald. Velbekomme, Christian. Og endnu en gang til jer lyttere. Tak fordi I har lyttet med på den her specielle episode. Og igen, kan jo være, I er heldige. Dem er op i Aalborg og ser Christian måske være på tilskuerpladserne. Men ved man heller ikke måske, om det her, han kommer op i ringen, eller ej. Det er aldrig til at sige. Never say never i wrestling. Og så husk endnu en gang, wrestling, det skal ses live.